Ja, dag og velkommen til Mr. Spejepølses YouTube-kanal. I dag, og det er min første video, vil jeg vise jer, hvordan jeg vil starte min første verden. Og der var jeg kaldt den for tutorial, fordi at det betyder på engelsk, at det er sådan en undervisningsfilm. Og så er der forskel på overlevelse, hvor at i overlevelse, der spiller man mod monstre, som er creeper, og jeg kalder dem skeletter, og zombier, og edderkopper. Og så er der ham, som nok alle ved, hvem er, det hedder Endermanden, som render rundt og stjæler græstørv, og ikke vil kigges på. Hvis man kigger på ham, så har man fået sådan en fjende, som jagter dig, til du dør. Hvis man er smart nok, så løber man ud i vandet. Men det kommer der en video med på et andet tidspunkt. Kreativ, det betyder, at man kan flyve og har alle jern og guld og netherite ting. Alt, hvad man har brug for og til at bespille, og jeg synes ikke, det er så sjovt. Nogle synes, det er skide sjovt, når man bygger og skal lave byggevideoer. Men mine videoer, det er lidt mere, hvordan man sådan spiller Minecraft og overlever i Minecraft. Jeg spiller med normal, fordi jeg er ikke så god nu til at spille svær, fordi svær, så får man tæsk. Og så vil jeg gerne have det, der hedder koordinater på, så man kan se, hvor jeg er henne, og hvor jeg spiller. Så hvis jeg nu skal spille med en ven eller en veninde, så kan jeg sige, hvor jeg er henne. Så det kan det vise, når jeg starter. Og så vil jeg rigtig gerne have lov til at starte med det samme, når jeg dør, så jeg kan hente mine ting, hvis jeg dør. Men jeg skal nok dø på et tidspunkt. Bare vente og se. Så er det det, der hedder Realm. Det er, at man kan spille med 10 venner, og på den her, jeg opretter nu, kan man spille med 5 venner. Man kan også spille med 2 venner i Realm, men det tror jeg ikke er så sjovt. Så jeg tror, mellem 5 og 10 venner er mere nødvendigt. Nu må vi se, hvor vi starter. Jeg håber, vi starter ved nogle træer. Det gjorde vi så overhovedet ikke. Vi startede lige op og ned under vand og et fisk. Og kul. Men det kul kan vi ikke rigtig få endnu, før vi har en pickaxe. Men det er jo rigtig godt at starte her faktisk, kan jeg se, for nu har jeg allerede nogle bambuspinde. Og bambuspinde, dem kan vi jo lave sticks af. Og hvad kan man lave ud af sticks? Det må vi jo se. Jeg skal i hvert fald have nogle træer for at kunne lave et arbejdsbord. Så må vi se. Der er nogle træer deroppe, så må vi jo arbejde deroppe. Ja. Og når man spiller på en computer, så holder man bare venstre knappen nede. Så slår den helt af sig selv. Spiller du på en tablet, skal du bare trykke på skærmen, hvor du vil slå. Og så får du automatisk tingene der. Og som I kan se, så går det ikke så stærkt med at hakke træ med en bambuspind. Det går nogenlunde lige så stærkt som at slå med hænderne. Og så er det bare om at få en masse træ, så man kan bygge sig et crafting table. Hvis nogen undrer sig over, hvad et crafting table er, så er det der, hvor magien sker. Det er der, hvor du kan bygge alt, hvad du har brug for. Og det er ovne, våben, ja, alt, hvad du har brug for til at kunne overleve i det her spil. Nu skal jeg lige op på en kant, så I kan se, hvad et crafting table det bliver brugt til. Der er noget strand. Det er jo også super godt. Og en panda. Nå, vi laver et crafting table her. Se. Så kan I se her egeplanker. Dem laver man om. Så kan I se lige om lidt. Så vil crafting table blive klar til at blive bygget. Det kan I se der. Nu har jeg 4 egeplanker. Så trykker jeg på bordet. Og så har jeg et arbejdsbord. Det arbejdsbord skal jeg så have sat ud på et sted. Og det sætter jeg bare her. Så kan I se. Så kan jeg bygge en masse med træ og bambus. Men lige nu, der skal vi lige have lavet nogle pickaxes. Og det kan vi først, hvis jeg har 3 af dem der.
Så 1, 2, 3, 12. Så kan vi lave lidt våben her. 2 pickaxe, et sværd og en spade. Så er vi kørende. Så kom der lige sådan en opskrift på at kan lave en kiste. Der skal jeg bruge 8 af de planker. Så må vi se, om jeg kan få 8. Det kan jeg. Jeg kan bygge 2 kister, hvilket er min gode ven, fordi så kan man lægge alt det af, som man ikke har brug for. Og kisterne bygger man 2, så kan man sætte dem ved siden af hinanden, fordi så bliver det en dobbeltkiste, og så er der dobbelt så meget plads. Og for at få tingene derop, så kan man enten flytte det op, eller lave med en computer dobbelttryk, så ryger det helt automatisk op. Eller som nogen kloge hoved vil sige, dobbeltklik. Så lægger man tingene op i kisten. Så det er jo ret smart. Så nu har jeg en pickaxe, og nu vil jeg ned til det kul, jeg fandt, fordi kul bruger man til at lave fakler og til at lave mad med. Og fakler, det er super godt at have, især når det bliver mørkt og når du har bygget dit hus. Og det gælder om at få... Der kom en creeper. Det var da heldigt at få lov til at møde ham. Så flytter han lige nogle sten for mig, så er der fri for at arbejde med det. Og jeg stod lidt i beskyttelse. Og en creeper, han er nok en af de mest irriterende at få ind i sit hus. Især hvis du ikke har nogle ordentlige vægge. Fordi jeg har set, hvordan en creeper kan rykke et hus, og det går ikke stille for os, skal der siges. Som I kan se her, så har jeg fået brosten. Og det er lige det, jeg har brug for, fordi så kan jeg bygge nogle nye våben. Og det kan jeg vise lige om lidt, når jeg har fået hakket nogle sten af, fordi nu skal jeg lige have en masse sten til at kunne bygge et hus. Og brosten er ret. Hvad er så synden for det? Så dukker der lasursten op. Dem kan jeg altså ikke få, før jeg har en stenpickaxe. Så den skal jeg lige op og have lavet. Så kan vi få blå lasursten. Andre kalder dem lapissten, men jeg vil gerne have det på dansk, så jeg kalder dem lasursten. Og alle mine videoer kommer til at være på dansk. Hvis jeg nu siger noget vrøvl i mine videoer, må I meget gerne skrive det i kommentarfeltet, så vi lige kan få rettet det op, så det ikke bliver til sådan noget vrøvleri. Det tager lidt tid at hakke med en træpickaxe. Men nu har jeg da fået lidt sten, så kan vi lige hoppe op til mit bord igen. Og hvis vi nu er smarte, så kigger vi lige på GPS'en. Den hedder 13, 67, minus 13. 67, jeg ved ikke om I så det, da jeg hoppede op, så tæller den opad, og så fortæller den faktisk, hvor højt op, eller hvor lavt ned man er. Lige nu, der er jeg ret højt op i 67. Og så har jeg fået bygget en ovn. Ovnen, den er rigtig god her. Fordi se, så kan man lægge kul ind, og så kan jeg slå et dyr ihjel. Hvis vi er heldige. Og der er et dyr i nærheden, vi lige kan prøve at slå. Der er skildpadderne, det giver altså ikke noget. Så det er altså ikke dem, man skal prøve at slå. Og pandaerne, de slår tilbage. Så det vil jeg heller ikke foreslå at slå på. Så hopper jeg i vandet, så kommer der en opskrift i at bygge en båd. Båden, den er altså rigtig god at have, når man skal ud og udforske. Dykker man, så kan I se de blå prikker. De betyder, hvor meget luft du har tilbage, når du dykker ned. Og der har vi så 2 vandzombier. De er altså ikke særlig hyggelige at lege med. Så svømmer vi bare væk fra dem. Så kommer man ovenover vandet, så trækker man ved det igen. Nå. Så skal vi se, om jeg kan huske, hvor vi skal hen. Nu sagde jeg, at vores GPS var 12. Så den er jo lige her, jo. Så er det bare om at få gjort det genkendeligt, så man ikke farer vild. Nå. Så ja, så kan vi lige lave nogle sticks. Der skal I se, så får man altså nogle lidt bedre våben nu. Prøv at se det her. En stenhakke. Og det betyder jo så, at nu kan jeg lave fakler. Men nu har jeg puttet kul i ovnen, så det tager vi lige ud. Så skal du se. Går man tilbage. Kigger der. Og en fakkel. Så kan man lige sætte en her på gulvet. Eller på jorden. Så lyser det hele det godt op. Sådan. Så skal vi bare have sat nogle vægge.
kufferten og kisten, kuffert, hvad man nu har lyst til at kalde det, det kan man altså godt sætte som en slags fundament i huset. Fordi før man ser sig om, så bliver det altså nat, og så kommer der altså monstre væltende, og de er sgu lidt irriterende. Nogle af dem, de smadrer helt pisset. Og nogle af de andre, de, som I lige så, en creeper, den springer hele hytten i luften. Og er man meget uheldig, så mister man alt, hvad man har bygget. Og hvis man er meget heldig, som jeg aldrig var, som I så sprang den bare i luften, lige ved siden af mig, og så skete der faktisk ikke mere end det. Nu skal jeg se, om vi kan få de lapis der, som nogen kalder dem, lasursten. De er rigtig gode at have. Og I kan nok se, nu er der kommet lidt mere fart på hakkeriet, efter jeg har fået en stenghak. En træhak, den virker ikke. Den er god til at starte med. Men når man så får fat i de her brosten, så er det altså det, man bygger våben med. Der findes forskellige slags våben. Du starter med træhakke og træsvær og så videre. Og så når man finder brostenene, så bliver det til stenhakker og stensvær. Og så hvis man er rigtig heldig, så finder man jern. Så kan man lave jernsvær og jernpickaxe og alt, hvad man har brug for i jernarmor. Det er ret godt at have, fordi så får man næsten ikke noget skade. Armor, det betyder beskyttelse. Ligesom når man har cykelhjelm på, så får man beskyttelse på kroppen, så når monstrene slår dig, så gør det ikke så meget skade på dig, som hvis du ikke har noget som helst beskyttelse på. Så kan I se. Bare ned og få det samlet helt op. Og så kan man altid flytte sit hus ned, hvis man nu ikke ønsker at være deroppe, så kan man altid bare efterlade huset, men sørg for at huske at tage dit crafting table med, og din ovn med. Og fakler med, fordi det er altså ret gode at have, når man skal ud og flytte og bo et nyt sted. Og så skal vi have nogle vægge på her. Og nu bygger jeg lidt hurtigt, fordi nu kan jeg godt se, at det begynder at blive lidt mørkt. Få en loft. Det er ikke så tit, man har et bambustræ stående inde i sin stue. Så det skal man lige huske at fjerne. Nu kan I se, når det begynder at blive mørkt. Og jeg tror ikke, jeg når at komme ud og få lavet til at lave en dør. Det ser ud til, at jeg skal have hugget noget jord op. Fik jeg ikke lavet en spade? Der. Eller en skovl. Det er nok det, man bruger hurtigst. Som jeg nok kan se, så bliver det mørkere og mørkere nu. Og der er der rent edderkopper på træet, der kan jeg se. Den sidder der og kigger på mig. Den går først til angreb, når du er helt tæt på den. Så man skal bare prøve at undgå den. Men lige nu, der skal vi, som I kan høre i baggrunden, have fået sat en mur i. Fordi vores venner der, de vil gerne ind og ødelægge mit hus. Der var det dårligt sat. Så er vi i sikkerhed. Sådan der. Så kan I se, mine fakler, de giver et dejligt lys. Så bliver det ikke så mørkt. Det var lige sådan hurtigt, hvordan man starter spillet og begynder at overleve, og hvordan man klarer situationen i spillet. Næste video vil jeg vise jer, hvordan man slår dyrene ihjel. Jeg ved godt, det lyder farligt at sige, men man skal jo have noget mad, hvis man skal overleve det her spil. Så man kan dykke ned efter fisk. Det skal man lige øve sig i, især på tablets, hvordan man svømmer i vand, for det kan være rigtig svært. På computeren er det lidt nemmere, for det er bare space, så kommer man op til over vandoverfladen. Så Mr. Spejlepølse siger tak for nu. I må rigtig gerne komme med nogle forslag eller nogle tanker om, hvad I kunne tænke til næste video, I vil se. Og hvis I har nogle spørgsmål, I gerne vil se en video om, så endelig skriv, så skal jeg forsøge at lave en video, så det virker til at være sjovt at spille Minecraft, så man ikke bliver træt af det.
Mr. Pies Bipøl siger tak for nu, og have en rigtig god gaming-tid.